En TV-boks skal startes op på to forskellige måder, når du tænder den med din fjernbetjening. Enten fra aktiv standby eller fra deep standby. Vi vil her fortælle dig, hvad forskellen er, og hvordan du lidt kan ændre det. Som standard er TV-boksen sat op til at gå i deep standby. Fordelen er, at din TV-boks ikke bruger ret meget strøm. Til gengæld vil opstartstiden tage længere tid. Boksen kan også sættes til at gå i aktiv standby. Fordelen er, at boksen starter lynhurtigt. Til gengæld bruger den lidt mere strøm ved denne indstilling. Du kan let ændre standby-typen ved at gå i opsætning, vælg TV og lyd og vælg standby-type.